Den 23. oktober 2018 startede testkørslerne på den nye højhastighedsbane med elektriske tog. Taurus-lokomotiver fra både Deutsche Bahn og Hectorrail kørte et par ture frem og tilbage og startede med en hastighed på 40 km i timen og sluttede af med 120. Formålet var test af kørestrømmen, og vi fulgte toget flere steder undervejs.